Jeg vil starte med at snakke lidt om de regelmæssige verber. De regelmæssige verber, det er alle de verber, der ender på er, lige udover lr, som betyder at gå, for det er nemlig uregelmæssige. Den måde man bøjer det på, det er at man tager simpelthen stammen, og så sætter man så forskellige endelser på. Ved for eksempel hernede, det er et eksempel, det er dessiner, som betyder at tegne. Så siger man så je dessiner, som altså betyder jeg tegner. Og der er det så der er den nye endelse, man sætter på. Så er der tu dessiner, som betyder du tegner, hvor det så er es, altså der er den nye endelse. Så siger man il dessine, hvor man så sætter på, som betyder han tegner. Så er der nu dessinons, hvor man så sætter det der ovenpå, og det betyder vi tegner. Og så er der vous dessinez, som betyder I tegner, og til sidst er det så il dessinen, som betyder de tegner. Så er der de uregelmæssige verber. Det er så, det er, der ændrer alle verberne sig, fra at blive til, altså fra shit til tu til il og så videre. Og en af dem, det er for eksempel den her avoir, som betyder at have. Der siger man j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils sont. Og så er der så lige nogle adjektiver. Lige kort. Der er de fleste adjektiver, stort set dem alle sammen, de skal altid stå før substantivet. Som for eksempel her ved la couleur verte, som betyder den grønne farve, hvor la couleur det så er farve, og verte det er grøn. Altså, ja. Så hvis du oversætter det sådan direkte, så står der rent faktisk farven grøn. Og så de få adjektiver, hvor adjektivet skal stå før substantivet. Der er 11 af dem, og det er altså dem du ser her, som så er grand, bon, beau, vrai, joli, nouveau, petit, mauvais, jaune, beau og faux.